Carla? Ja? Er du klar til en konkurrence? Ja. Tror du, du ved mere om julekalenderen end mig? Helt klar. Umuligt. Tak fordi du gad at møde mig her på Amalienborg. Selvfølgelig. Det er jo bare dig og mig i dag, men vi er altså i selskab med dronningsnisser. Og så, det bliver altså ikke meget mere magisk. Vi to, vi skal i dag dyste omkring, hvem af os, der er den største julekalender-ekspert. Fordi du er en ægte julekalender-stjerne på skærmen for tiden. Sagde du mærke til Alfons ansigt? Ja, jeg sagde jo, det ville virke. Vi to skal aldrig skilles ad. Nej, vi skal ej. Og jeg har virkelig set mange julekalender, så jeg vil sige, at jeg er måske også det, man kan kalde en julekalender-fan. Så lad os se, hvem af os, der er den bedste og kan hive titlen med hjem som den ultimative julekalender-ekspert. Den første udfordring, den går ud på, at vi skal gætte hinandens yndlings julekalender. Vi kan sidde og gætte længe, men vi har taget nogle ledtråde med, og vi får lov til at vise hinanden en nu, og så tager vi resten senere. Så jeg vil gerne starte med at vise min først. Haha, den er meget gammel. Okay. Altså meget gammel. Ældre end mig. Hvad siger du? Altså, tænker du? Kæft, mand. Det, jeg ved lige, hvad det er. Nej, den er der måske ikke helt endnu. Nej. Nej. Ved du hvad, så er det heldigt, der kommer flere ledtråde lidt senere. Ja, is. Okay. Jamen, der er jo typisk koldt i de fleste julekalender. Altså, jeg har jo min egen lille idé om, men det er fordi, jeg selv har en idé om, hvad for nogle julekalender, jeg synes er gode. Så jeg sidder jo bare og går dem igennem, fordi jeg går ud fra, at du har lige så god smag som mig. Eller du har lige så god som mig, ikke? Touché. Sassy. Hvilken julekalender er din yndlings? Skriv det lige ned i kommentarfeltet. I den her skål, der har vi navne på en masse forskellige julekalender. Og dem skal vi prøve at mime. Og vi har alt det her til at hjælpe os. Og så trækker vi bare simpelthen på skift. Åh, hvad sker der, man? I don't know. Okay. Vent, enten Pyrus, Nissebanden. Ja! Yeah! Det var Nissebanden. Hvordan kan du gætte det? Den der ske. Ja, ikke også? Jeg tænkte bare, det er Nissebanden. Okay, nå, men det var jo et point til dig, Carla. Okay. What? Jeg har ikke engang det mindste bud. Tidsrejsen! Ja! Kører de sådan en monster truck i den? Jamen, er det ikke sådan en zoom? Zoom! Zoom på det. Jeg ved lige, hvad du mener. Et point? Jo, det er et point. Okay, tak. Game on. Du kan ikke se det, vel? Den bliver svær gæt, den her. Er det noget med vikinger? Der er ikke nogen, der handler om vikinger. Er det sådan noget Valhall? Jul i Valhall? Ja! Du skulle have lidt hjælp, men jeg vil gerne give dig et point for den. Men det er også kun fordi, jeg ved, at jeg kommer til at gætte rigtigt lige om lidt. Du skal tage en, der er rigtig god og nem at gætte. En fransk julekalender. Sådan jul på Vesterbro. Er det? Jeg har faktisk ikke selv set den. Jeg kan godt lide, at du bare kaster håndtegn, og så er jeg bare, I know this. Det gik irriterende godt for os begge to. Ja. Kunne du ikke bare have sådan været lidt dårligere, så havde jeg jo lige haft en chance. Det kunne du jo så også bare have gjort. Men... Ja, men havde du ikke kunne måske overveje mine følelser lidt? Vi står lige med pointet. Der er 2 point til dig, og der er 2 point til mig. Jeg kan mærke på dig derude, at du rigtig gerne vil vide, hvordan det her det ender. Og du kan finde ud af det ved bare at trykke lige her, så kan du finde ud af, hvem af os, der tager titlen med som den ultimative julekalender-ekspert.